Jeg hedder Jimmy Sommer, og jeg er far til Marco, som har infantil autisme. Jeg hedder Mette-Lise Sommer, og jeg er mor til Frederik, som har Aspergers syndrom, samtidig med at han har ADHD. Jamen, symptomerne begyndte at vise sig, da Marco var omkring et par år, hvor han havde nogle forskellige træk, og så fik vi det undersøgt og konstateret, at han var infantil autist. Jamen, vi kunne mærke på Frederik omkring, da han var 3 år, hvor han stadigvæk ikke havde noget sprog. Han kunne ikke rigtig snakke. Og også igennem børnehaven fik en snak med dem om, at de synes, vi skulle få det undersøgt. Og han havde støttepædagog og talepædagog, og da han så var omkring 6, så fik han så diagnosen autist. Jeg synes ikke, der er de store udfordringer, men vi skal selvfølgelig være opmærksom på, at vores staten bliver struktureret og lidt forudsigelig på nogle områder, så at, det giver mere rolig og stabil hverdag for drengene. Også fordi de laver så mange ting i skolen, så også det, når de så kommer hjem, så ved de, at herhjemme, der har de deres base, hvor de kan slappe af og ikke have de store udfordringer, så det er deres hjemmebase. Frederik har de udfordringer, at han har svært ved at sove om natten. Han kan ligge og vende og dreje sig i flere timer, og så har han jo så fået det, de kalder slummerpiller. Og så jamen nu sover han så heldigvis, fordi det var jo en kæmpe udfordring i skolen, med at han faldt i søvn i skolen. Jamen, der er jo mange forskelle. Altså, Marco, han er jo indlukket. En dreng af få ord. Når man spørger ham om noget, så får man et ja, et nej. Og han er præget af tid. Klokken styrer ham. Han kommer på de præcise tidspunkter hele tiden og faste aftaler. Så det Ja, der er Frederik jo helt modsat, ikke? Hvor at, jamen, han er jo et maskingevær, når han først går i gang med at snakke, ikke? Altså han kan jo kværne hele tiden. Og det er frygteligt nogle gange. Man kan ikke stoppe ham igen, når han bare starter. Og han er meget udadvendt. Selvom han er autist, så han, men det er jo igen det hans fordel med, at han har ADHD. Det gør, at han bliver meget udadvendt. Han er ikke indelukket. Så han snakker meget. Jamen, det kan selvfølgelig påvirke de andre søskende, hvis man ikke er opmærksom på det, på grund af, at barnet med autisme har nogle særlige behov og kræver måske på nogle punkter noget ekstra opmærksomhed. Så det kræver selvfølgelig, at man er også opmærksom på det andet barn. Vi var så heldige, at vi fik tilbudt støtte til Frederik, så han kunne komme til en plejefamilie hver 14. dag. Heldigvis den støttepædagog, han havde i børnehaven. Og det hjalp så til, at vi kunne være sammen med Laura og bruge tid på hende der, så hun fik kvalitetstid der, når Frederik han ikke var der. Jamen rent fremtidsmæssigt, så er der selvfølgelig også nogle store udfordringer der. De kan ikke bare gå ud og vælge sig en uddannelse som alle andre børn. De er jo begrænset. Men heldigvis er Grenaa en mulighedernes by. Der er rigtig mange muligheder også for autister, hvor de kan gå ind og få nogle specielle uddannelser med de kompetencer, de har, og hvor der er stor hjælp til dem. Så det finder de ud af sammen med en UU-vejleder, som hjælper dem igennem systemet på den måde. Ja. Men også, altså, de vil jo skulle have hjælp hele deres liv, altså også med hensyn til bolig. De kan jo ikke bare flytte i en lejlighed for sig selv. Altså, der vil de jo ud i at skulle bo i noget beskyttet bolig med muligvis nogle pædagoger omkring dem hele tiden, for de vil skulle have hjælp resten af deres liv, og det skal man også lige sådan som forældre sluge, at de bliver ikke ganske normale teenager eller voksne. De vil have skulle hjælpe hele deres liv, og heldigvis at de kan få det. Nej, det vil jeg aldrig nogensinde have fravalgt. Jeg vil ikke have undværet alle de sjove, skønne situationer, de børn de har givet os.
Så det kan godt være, at det ikke er helt normale børn, men de er stadigvæk nogle dejlige børn, og de har givet os rigtig mange sjove oplevelser. Nej, jeg vil aldrig nogensinde have fravalgt det. Aldrig. Altså, og Frederik, han er en skøn dreng, og jeg vil aldrig nogensinde have undværet ham for nogen ting. Altså, kunne jeg få en pille, der sagde, jamen du kan få en pille, så bliver han en normal dreng. Det vil jeg heller ikke engang, fordi så vil det ikke være Frederik.